bedste ved Price? Det er brandfint. Der er god mad og godt vejr og varme mennesker. Og så computer, og så kunne ringe. Det må være noget af det bedste. Har det. Jeg vil gerne have dig til Medcenters liv. Det bedste ved lejren. Kaffe på kuffen. Godt kammeratskab. Altid nogen at snakke med, altid nogen at træne sammen med. Så god mad. Pandekagerne er selvfølgelig også god med is. Det skal man heller ikke tage fejl af. Fordi når man er ude, så får man kun MREs, og man taber sig. Desserten herinde er fantastisk. Så længe man er herinde, så føler man ikke rigtigt, at man er i Afghanistan. Det er først snart, man går ud på den anden side af porten, at man sådan rigtig kan mærke det. Jamen, det er ganske behageligt. Men ikke det samme som Aarhus. Jeg synes, det er hyggeligt og en god atmosfære, og alle snakker med hinanden. Det er søndag, jeg gider ikke det her. Hvad synes du om at være i Price? Jamen, jeg er hjem, det er søndag. Hold op. Jamen, det er næsten ligesom hjem. Jeg mangler bare lige min båd og grønne træer og Limfjorden. Og der er nogle få søde piger. Ikke nok. Sådan en dag som i dag. Fred og ro. Det er det bedste med lejren i dag. Mango! Er der flere ting?